What? Farvel, shiny kirkleon. Hvor er det vigtigt. Et styks primal 100% Kyogre. Vi har så nogle stykker efterhånden, der er... Hej med jer, og velkommen til GoTour 23. Jeg ved ikke, om I kan se noget. Jeg håber, I kan se lidt mere. Jeg har solen i øjnene, jeg kan ikke se en dyt. Men en af de nye ting, det er, at... prøv lige at se, hvad vi har i det vilde her. Der står en Latios. Vi skal tage et billede, som en af vores opgaver. Og det sletter jeg igen, billedet. Fordi, lidt ligesom sidste år, så med Raikou og hvad det, Entei, Suicune osv., så kan de faktisk løbe dem her. Forventer jeg. Jeg har ikke set det selv. Jeg har ikke selv set det, men jeg forventer det, så den skal have en ordentlig kast her. Excellent. Og så skal jeg krydse lidt fingre her. Nej. Puff. Sikke start. Nå, men der er en til. Er der virkelig to? Det var da vildt. Den der weather booster, hvordan fanger jeg da usind den? Men jeg mener ikke, der er to opgaver, hvor jeg skal tage billeder af den. Men sikke en start. Vi starter simpelthen med Legendaries. I det fri. Generation 3 Legendaries i det fri. Ja. Nå, det jeg så kan glæde jer over, det er, at herinde, i alle de her mange, mange opgaver, vi får i dag, den ene af dem var den spoiler, jeg havde fået, at der simpelthen ligger en tag et billede opgave herinde. Kom så, mand, kom så, mand. I Latios. Og den kan ikke løbe nogen steder, fordi den er fra opgave. Så den får bare en pineapple berry, skal fange din pokeball, og får jeg nogensinde fanget din pokeball, og kommer til at tage hele dagen. Okay. Excellent. Tredje gang i lykkens gang. 1, 2, 3. Jo, tak. Det var den der godt nok længe om. Og XL. 3 stykkes candy til Latios her. Vi starter med en 13, 12, 12. Så det kunne godt have været bedre, men det er da det, der fedt nok. Og lige starte go-to ud med en legendarisk. Fra det vilde sådan, næsten. Ja, ellers så er der virkelig, virkelig mange opgaver hernede, jeg burde kigge en lille smule på. Altså vel min Go Battle League Time Research. Vi skal fange nogle forskellige Pokémon hver time, kan jeg se. Vi skal finde nogle raids selvfølgelig, er også en af opgaverne. Vi skal power op. I ved, hvordan jeg har det med det. Power Pokémon op. Ja. Og så skal vi fange en milliard Pokémon, det bliver aldrig færdigt med det her. Men power lidt Pokémon op, find noget, der er værd at kaste noget power op efter. Vi har sikkert nogle speciel research, vi skal have lavet i dag. Jeg har også fået en power up opgave, de er virkelig glade for at give mig power up opgaver, hva'? Mens vi lige står og venter på de sidste, der skal med i dag, der tror jeg faktisk, at jeg snupper en remote. For så skal jeg ikke gå nogen steder, jo. Så en primal Kyogre. Så kører vi, hvor der er et helt andet symbol. Sjovt, det er ikke det der standard raid-hoved, når vi laver primals. Men en fuld gruppe på 20 personer, så skulle vi meget gerne kunne banke den her primal Kyogre her. Men de er blevet utrolig stærke i CP'en deroppe. Den er helt op på 92.000. Altså, what? Det er høj CP. Og Groudon har jo samme CP, så den er også 92.000. Men Groudon er jo blevet ild-only senior-type, så den er dobbelt svær for vand. Men Kyogre har ikke nogen dobbelt vandsvaghed. Så den bliver lidt tricky at give nogle bank. Har vi fået en kækkeljern? Den skal lige tjekkes bagefter. Nice. Så vi banker den med 20 mand, så er det nemt, kan jeg se. Men jeg regnede godt med, at det skulle være noget 5, måske lige frem 7-8 plus. Hold op, jeg kan få lov til at beholde kasketten på, men det blæser mig her. Ej, bæk! Kan du ikke derfor kasketten? Det kunne jeg ikke. Nope. Det tænkte jeg godt. Hold op, mange tak, Ville. Jeg kunne bare lige mærke det der vindpust der, lol. Du må godt lade. Jeg synes ellers, at jeg havde kasketten rimelig godt på, men... Nej, ikke til det vindpust, der kom der. Uha. Så fik I banket Kyogre. Med en fjerdedel af tiden på en kæmpe 20-gruppe, så ja, det er svært. Det bliver udfordrende, det her. Heldigvis er det ikke en, der er sværere at fange end standard Kyogre. Men, winner rate hernede i bunden. 90 energi. Okay, og en Kyogre her. I 22.88, jeg mener, den skal være 23.50. 23.51 eller 23.53. Så altså, den her i sig selv er vist ikke synderligt god. Men den skal da fanges. Boop. Men excellent, måske. Kan vi lave en højside?
Måske lige en risky nok. Og jeg laver en bold derover. 1, 2, 3. Så fanger vi den på skodkassen i den anden side. Hvor det er typisk. Nå. 4 XL Candy, det minder mig om, at jeg skal have sat en mega på. Men desværre har jeg ikke haft brugt min mega Swampert så meget, så jeg har ikke både jord- og vandmega, jeg kan køre aktiv. Men jeg kan køre den ene af dem aktiv, og så kan jeg køre den anden af dem bagefter. 400 primals, så ligesom en dyr legendary mega, skal vi bruge her. Så ja, vi skal tage 5 Kyogres minimum, og 5 Groudons. Så det bliver der også masser af i dag. Nu er vi fuldtallige, 8, 9, 10 stykker i hvert fald. Og vi bliver sikkert nogle flere i løbet af dagen. Men vi har fundet en primal Groudon, som vi skal lave. Og vi er 14 inden allerede. Hold op. Okay, jamen jeg skal skynde mig åbenbart. Hold op. Det bliver ikke svært for os at tage primal raids i dag. Og så Groudon. Den er svær over for vand. Den har allerede valgt alle mine vand. Ej, hvor sjovt. Den har valgt alle mine vand-pokémon fra starten af. Den er godt klar over, at den er dobbelt svær over for vand. Men jeg tror, jeg laver en gruppe alligevel, hvor jeg føler mig sådan lidt mere forberedt. Jamen 20 styks, og jeg kan sige, at jeg har Malte og Ray og Frederik på skærmen. Fuld vandgruppe, Kyogre, og så bare en masse Gyarados. Og så har jeg taget Vaporeon med, bare lige for, at man kan lege sådan lidt OG med den gamle vandpokémon. Den kan godt bruges, nu hvor Groudon er dobbelt svær over vand, som I kan se på toppen. Den er blevet ild oven i den jordtype, den havde i forvejen, så vi kommer bare til at slette den her nu. Omae wa mou shindeiru. Farvel Kyogre, den har solopvibel og alt, det havde jeg lige glemt. Okay, farvel Kyogre. Den fik det var tæsk. Okay, never mind, det kan være, vi skal passe lidt på. What? Farvel Gyarados. Den er neutral, Gyarados flyver ud over den af vand. Nå. Til siden så, må vi hellere dodge den her, så vi rent faktisk får lov til at føre vores Hydro Pumps af. Nå, men så bliver det nok nogenlunde det samme tid, for vi fik ikke lov til at lade op til vores angreb, uden at bare blive totalt beamet ned af solarbeam. Til siden, hold op. Det er lige for, vi er længere tid om at banke Groudon, end vi var om at banke Kyogre. Fordi at den bare på vores Pokémon. Nå, jamen det var vi. Det er det, der har en dobbelt svaghed. Der griner den. Der er bare at se. Nå, kom så. 23.51, tror jeg der. Det kan jeg ikke engang se, for den er 33.000. Hvis jeg kunne fange 33.000, det ville være lækkert, men sådan fungerer det altså ikke. I ultra med Malte. Vi blev ultra, kan jeg se. Vi blev ultra. Yep. Smid det ikke på, hvis du har lyst. Det kan jeg ikke nå. Kan. Jo, det kan du godt. Den er ikke poppet frem endnu. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg fik final strike. Jeg havde glemt. 80 energi. Vi er simpelthen for langsom. Vi fik ikke 90. Der er ikke meget den. 23.38, så det var ikke fjollet. Den er ikke meget mere end, hvad, 13? 13 CP fra Max. Så jeg tror, det her det er noget 96. Jeg er lidt bange for, at den mangler et attack, eftersom det ikke er et tal, der kan divideres med 5, der mangler. Det skal vi lige tjekke. Boop. Excellent. 1, 2, 3. Der kom noget i hjørnet, Kassen Groudon, så er det. Det var min opgave, at jeg skulle lave en Groudon. Den fik jeg fanget der. 5 XL Candy. Jeg har stadig ikke lavet en mega. Jesper, du er simpelthen for langsom. Det skulle du lige have gjort. Det er fordi, der er så mange ting, der foregår her i starten. Okay. 38. Den er 14 attack. Og den er 96. Men det er stadig en rigtig, rigtig god Groudon. Men jeg har en max attack. Men det jeg ikke har, det er, jeg har ikke en med Precipice Blades. Skal I se det andet? Precipice Blades. Precipice. Jeg ved ikke, hvor det skulle tælles. Precipice Break Blades. Det var svært at sige. Men ja, det er specialangrebet til Groudon. Precipice Blades. Tror jeg sagde det rigtigt for en afveksling. Og så glemte jeg selvfølgelig at vise det. Men Kyogre her har så fået Origin Pulse. Der er et angreb tilsvarende. Men til, som også er rigtig, rigtig godt. Så ja, Kyogre og Groudons fremadrettet skal have Precipice Blades og Origin Pulse. Vi fandt Kecleon. Det kan jeg fortælle alle de andre, at de skal ud efter Kecleon. Det er stop her. Der er Kecleon. Den er i vejen. Yes, vi har Kecleon. Så vi har allerede fundet en Kecleon i dag. Vi har også spillet 3 kvarter. Men jeg har ikke kigget efter Kecleon sådan synderligt meget. Men det kunne være super hype. Nu er den hoppet og stoppet. Jeg kan ikke se den her. Jeg skal også derovre. jeg skal også herovre. Så er det der. nu kan jeg se den. Der var Kecleon. For sådan. Jeg har sådan. Vi får nok nogle stykker i dag. Så er der. Tada! Der var en shine.
en af de helt nye shinies fra i dag. I en Pikachu med hårbånd på. Det er da cool. Den kom fra indsendt dag. Så en time inden i GoFest. Nej, vil jeg sige GoTour. Nu skal jeg bare spørge, at jeg blander rundt på dem. GoTour. Der har vi fået en shiny. Så det er hyggeligt. Yes! Shiny Kecleon. Hvor er det vigtigt. Jeg tror, jeg har taget en 10-15 stykker Kecleon i dag. Og hvor er det typisk, jeg lige har forladt gruppen for at holde spisepause nu, at jeg så får kvinder en Kecleon på vejen. Men yes! Hvor er det bare godt. Det er en af dem, jeg har. Den får lige Golden Berry. Jeg ved ikke, om den kan løbe. Men den får altså lige Golden Berry Ultra Ball. Excellent. Det er et vildt highlight i dag. Hold nu op. Det er jeg meget, meget glad for. For jeg finder ikke Kecleon særlig meget til dagligt. Så at finde den for sådan en som i dag. Yes. Og så nummer 2 shiny. Lol. Med max HP og 0 i de andre. Grineren. Åh, oh, yes, mand. Dagens fangst, tror jeg. Det bliver svært at overgå den der. Yes! Og ved I hvad? Jeg har ikke gået nogen steder. Jeg stod lige der. Jeg stod der lige før optog. Jeg har vitterligt fået 2 shinies i streg. Shiny Kecleon. Og nu shiny... Castform. Rainy Castform. Hvor er det vildt. Og hvor er det, hvor er det typisk. Jeg må forlade gruppen noget mere. Så jeg får nogle flere shinies. Lol. Ej. Vitterligt. Hvor ser jeg Kecleon og Castform lige i streg, mand. Der har bare været tørt med optagelser ud over crowders og karaoke selvfølgelig i en hel time. Og så får jeg bare 2 shinies i streg. Hold op. Bliv med den, tak! Yes! Og seriøst, hvad foregår der? Jeg gik ned for enden af gaden der lige før. Jeg havde fået 3 shinies på 5 minutter eller sådan. Og jeg så ikke engang, at den her der var shiny. Før jeg glemte at komme. Ej, Jesper, kom op så lige sammen. Skal vi simpelthen til at lave sådan noget her? Yeah. Det er man nede på jorden for at lave et ordentligt kast. Den er fra en opgave. Shijinja får du for opgave, hvor du udvikler Ninkata. Og så får du en Shijinja. Og jeg så slet ikke var shiny, fordi jeg kunne næsten ikke se forskel. Jeg kan stadig ikke se forskel. Der er virkelig ikke særlig meget forskel. Hold da helt op. Nå, jamen så har jeg fået den. Det er da også, lidt et highlight. Den er lidt svær at fatte i. Den kan du kun få for opgaver, så det kommer til at være sådan en halvshell. Okay. Vi har allerede fået en contender, en udfordrer til dagens catch på Kecleon. Altså, og som vi så herinde. Altså, jeg har kun lige fyldt en side af Pokémon, så ligger de hernede. Det var da vanvittigt. Der frokost, det der kom til. Tada! Et styks shiny Kyogre. Helt lyserød. Den er nice. Jeg behøver ikke give den bær. Den bliver i første bold, så får det lige en pineapple. I stedet for, det var da vildt, som jeg skal have alle mine highlights, når jeg er væk fra gruppen. Og jeg får simpelthen ikke lov til at holde min spisepause her, det er helt vildt. Kan vi lave sådan en lille bitte en der? Ej, tæt på. Jeg skulle lige prøve, om jeg kunne lave en excellent alligevel. Men det er selvfølgelig unødvendigt at lave en excellent på en shiny, der bliver i bolden første gang. Men så har vi sådan en også til at samle en. Det var da vanvittigt, så meget jeg får her midt i det hele. Til gengæld, hold op. En stat fra at være den laveste. Men det er ligegyldigt. Det er en rigtig, rigtig god lucky trade. Og med nu Origin Pulse. Så det er... Den er OP. Origin Pulse. OP Kyogre. 17, ser den nu. Okay, vi når næsten af fuld gruppe. Men vi har 3 gange Primal med i vores squad. Og det kommer til at gå stærkt med den her Groudon her. Så den er dobbelt svær over for vand. Vi har... Kyogres, vi har Primal Kyogres, alle mulige bonusser. Jeg kan se, at vores skærm er bare fyldt med mega bonusser og Primal bonusser. Så den her, den bliver kommet til at gå stærkt. Vi har også bare taget en fjerdedel af den allerede, tredjedel af den. Wow, næsten halvdel på den allerede. Farvel til min Kyogre til gengæld. Den havde Solar Beam. farvel. Det var godt. Okay, det satte farten lidt ned, men stadig. Farvel, Gyarados. Så skal vi lade op til en hydropump, får vi nogensinde råd til en hydropump, inden vi får tæsk? Det er et godt spørgsmål. Måske jeg skal dodge? Yep. Jeg vil gerne af med den hydropump her, tak. Sådan. Boosted hydropump, kom så. De fleste af mine Pokémon. Plask. Super godt. Super fint. Skal vi så vente med shiny check? Ja, vente med at tjekke den, så vi kan lave et fælles shiny check. 3, 2, 1, check.
ikke. Der var en der. Den var huge. En stor en. Har vi? Og en shiny og en huge. 3, 2, 1. Min gik bare ind. Nej, jeg var ind derovre. Nice. Der er no way, jeg får den. Men 3.500, jeg kan heller ikke se mig. Der var virkelig god belysning lige her. Men jeg prøver lige. Det kunne være, at vi skulle hænderne op resten af dagen. Jeg står med en latte også her. 3.500. Golden Berry Ultra Ball. Excellent. Jeg fik et forsøg mere. Jeg fik et forsøg mere. Jeg er heldig. Jeg føler mig heldig nu. Okay. Jeg skal være sikker på, at cirklen er rigtig sted. Der. Bum. Vi laver en excellent mere. Kom så. Nej. Jeg tænkte godt. Det var det, der ville ske. Men det var højt, den her. Da-da. En unknowny shiny. Halløj. Det er en af de sådan, virkelig, virkelig sjældne. Vi har så nogle stykker efterhånden, der er... Item cannot be used at this time. Sæt den op i hjørnet. Hej, mit armbånd. Jeg dør lige om lidt. Please, armbånd. Armbåndet fangede den. Jeg så bare den der warning besked oppe i toppen. Du kan ikke bruge itemet lige nu. Det ved jeg jo, så er det fordi armbåndet har taget den, ikke? Og så var sådan noget. Jeg fangede den. Det havde jeg. Jeg havde fanget den. Der var heldigvis kun 200. Hvis den havde været 700, den her og nogen her, så havde jeg ikke fanget den, tror jeg. Den havde været slem at mangle. Altså, en ting er en community day shiny, hvor jeg lige laver et, og jeg er fedt øv. Jeg manglede den highlight, men shiny unknown. Det havde været, jeg deprimeret resten af dagen. Klip. Shiny unknown. Yes, vi er glade. Vi kører. Tada! Et styks Absol i... Kan I se det? Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det på min tøj, måske? Jo, en lille smule sådan lige mere. Det var faktisk slemt lige før, og det skal jeg passe på, jeg ikke jinxer den. Hold op. Pas på, jeg ikke jinxer den, så det går galt lige om lidt. Eller kan jeg jo. Siger jeg og kaster bolden helt af pommeren. Jeg vil ikke lige lave nogen i kast her, Jesper. Tak. Den er helt grøn, så den skulle ikke være så svær at fange. Nej, den er rød. Den er orange. Hold da op, nu går det. Man kan faktisk se det bagved nu, kan jeg se. Hold op. Der er... Der er meget sne. Hvorfor er der snevejr? Det forstår jeg ikke. Nu går det... Jeg fik jinxet den. Ups, I'm so sorry. Nu går det bare helt amok. Det var da... Det var da vildt. Ja. Yeah. Okay, vi skal banke Groudon. Men det har I set før. Men Absolen der, den var ny. Øjeblik. Vi tager lige samme optagelse. Jeg var lige ved at stoppe. Der kom lige 3 tiger, ikke? En Axew. Nice. Det gør jeg. Vi skal svinge stops nu, og så skal jeg have nye æg og håbe på en tier. Det er desværre ikke tierne for i dag. Det vil altså være super hype, men vi er alligevel nogle gode, vi får. Archen, nice. Og en tredje her. To Gitty Mauro. Hvorfor de tier ikke? Det forstår jeg ikke. Det var knap så hype, men det var stadig meget sjovt. Men dem her er 10 km fra eventet, som jeg klikker dagen efter. Dem skal lige med i videoen. Dem bruger vi i stedet for, tænker jeg. Så en Relicant, yes. Kunne godt have været shiny, men så heldig tror jeg ikke, jeg skal være. En toer, bare en standard toer, tror jeg. Og så kommer de to. De to tier. Der var en toer forventet, kan jeg se. Okay, kom så. Kom med en Torkoal, det vil være så vildt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at have en og kunne bytte mig. Jeg kan godt lide, at jeg brokker over en Relicant. Men det er fordi, jeg har et stykke i forvejen, men den er så også rigtig, rigtig god. Og sikkert den, som I gerne vil have. Torkoal, ja. Yes. Vigtigt med Torkoal. Så Torkoal og to Relicant for 10'er, det er jeg kæmpe fan af. Vi claimer de her forskellige catch challenges fra de forskellige timer. Og tjekker nogle Pikachus. Pikachu mere. Har de alle sammen hårbånd på? I har fanget dem her, ikke? Den er også kommet med i en hue. Det kunne være fedt nok, hvis de to andre her så måske er med hue i stedet for. Kom så. Ja, lige præcis. Der var en med hue der. Nice. Start encounter. Ja, en Pikachu mere. Den bliver bare en. Lige hurtigt quick catch. Og så skal jeg ind her, fordi vi har en special research i dag her, at jeg rent faktisk skal lave en primal reversion. Og der er helt sikkert et par stykker af jer, der har styr på, hvad for en jeg kommer til at køre op her. Fordi at hvis I har set en god video fra i sommer, så nok sidste sommer, skal man sige det, når det er sidste år. Sommer sidste år, så fik jeg jo en 130% Kyogre, som helt klart er den, der skal Megas Primals, hvad vi skal kalde det her.
Jeg kan ikke give den Present Play eller Origin Pulse nu. Nej, okay. Det kan jeg sikkert efter eventet så. Så laver vi bare Mega'en nu, eller Primal nu. Så må jeg bruge en Elite TM. Jeg tænker ellers, at jeg vil bruge Elite TM sammen med jer nu, hvor vi har en optagelse kørende. Men så kører vi da bare Primal i stedet for. Så Primal Kyogre. Ah, det ser altså virkelig, virkelig fedt ud. Sådan der. Et styks Primal 100% Kyogre i... Det er faktisk Mega Pokédexen, den kommer ind i. Grineren. Og det er uden nogen power-ups, den lander på lige under 4.000. Den kommer til at være meget, meget høj. Jeg mener, den kan komme op på 6.6 eller sådan en 1.000. Den kan blive virkelig, virkelig vanvittig, når jeg får nok XL Candy et sted i fremtiden. Men ja, det er altså det sidste, jeg rigtig kan vise i dag. Det er den sidste side, hvor du får en Spinda. Chancen for, at den er shiny, ikke så stor. Hvis den er, så må jeg lige redigere det ind. Ellers så var det her go-tour fra i år. Jeg kan lige gå ind og lave highlightsene. Jeg tror faktisk netop de fedeste, jeg har lavet, er shinies i dag. Hvis du synes, det var super fedt med noget go-tour, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers så hvis jeg vil sætte pris på, hvis du kommer ind på min livestream, twitch.tv/jesper, ind og give et follow, så I kan få en besked om, hvornår jeg går live. Ellers så må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Vi ses i næste video. Er I klar? Hej. Hej med jer.